Goddag og velkommen til den anden omgang af Kahoot her i Digitale Cirkler, hvor vi denne her gang vil tale om selve det didaktiske potentiale med disse quizzer, hvorimod vi i den første tutorial talte om selve, hvordan man kom ind og satte de her quizzer op, altså hvordan man signede ind på getkahoot.com, og så også lavede quizzerne. Denne her gang vil det være meget mere det didaktiske indhold og det didaktiske uddybning af forskellige former for didaktiske emner, man vil kunne gå i gang med, og derved måske bruge til at udvide sin forståelse af forskellige emner og forhold. Det er tænkt til undervisere eller til studerende, som måske vil bruge denne her form for didaktiske gennemgang til bearbejdning af emner i folkeskolen eller i skolefritidsområdet eller andre lignende beslægtede felter. Først og fremmest er det vigtigt, at man gør sig som didaktiker underviser nogle overvejelser om, hvem, hvad, hvor. Altså, er det for et hold, eller er det for en gruppe, eller for et enkelt studerende, eller en kombination af alle disse, at man vil sætte en quiz op, eller lave gruppearbejde omkring de her Kahoot-quizzer til. Dernæst selvfølgelig også, hvad er det for et emne, vi skal behandle. Jeg har i dag sådan meget typisk taget en tekst her, og det er så teksten Annelise Løvig-Schibby fra begrænsning til afgrænsning, synspunkter om grænsesætning og udvikling af selvrefleksivitet hos børn, fra antologien relationer af teori og praksis, perspektiv og pædagogisk tænkning, redigeret af Tom Ritchie. Vi vil være emnet, eller emnefeltet for denne quiz, eller denne omgang didaktisk uddybning, og jeg har tænkt, at det her skulle være, så man ville kunne gøre det på et hold. Jeg har i den sammenhæng lavet nogle forskellige kategorier, der stiger i progression, altså i spørgsmål, som er tænkt til, hvordan man kan arbejde med teksten med Kahoot. Og de første spørgsmål, altså den første kategori, jeg har sat op, er spørgsmål, der går på selve tekstens formalie, altså forfatter, hvem kommer forfatteren fra, hvad hedder teksten. Og den anden kategori er så spørgsmål til tekstens indhold. Endelig er der så spørgsmål, og det er måske her, hvor det bliver både svært, men også mest interessant, der forklarer indholdet eller udvikler den studerendes forståelse af begreber eller perspektiver i selve teksten. Endelig, det er ikke nødvendigt, men man kan, hvis man har overskuddet, også bede studerende eller selv lave nogle spørgsmål, der illustrerer omfattende forståelse af den pågældende tekstartikels. Det kan være placering i en anden teoretisk genealogi eller andre store forhold. Nu har jeg for nemhedens skyld, ligesom i TV-køkkenet, lavet en Kahoot, der faktisk illustrerer alt det her, og man kan så se her, at hvis nu man forestiller sig, at jeg som underviser havde 4-5 grupper af studerende, der skulle arbejde med den her tekst, så kunne jeg have bedt den første gruppe om at lave spørgsmål til første kategori, den anden gruppe til den anden kategori, og tredje gruppe til tredje kategori spørgsmål, og så fremdeles. Jeg kunne også, og det er nok det, jeg synes er det mest udviklende, bede alle 4, 5, 6 grupper om at lave alle typer spørgsmål. Og her, siger min erfaring mig, der skal man nok afsætte en time, fordi ikke nok med, at de studerende selvfølgelig skal have læst teksten, men de skal jo så også begynde at sidde og danne sig idéer om, hvad er det for nogle former for spørgsmål, der kan siges at ligge inde under første kategori, anden kategori, og så skal de selvfølgelig formulere dem. Her træder formatet også lidt i karakter, fordi der er selvfølgelig ikke så meget plads, så det skal også kunne passe ind i selve de her bokse, hvor man skal skrive både spørgsmål og svarkategorier. Så det skærper altså lidt opmærksomheden. Men hvis vi lige går tilbage til selve quizzen, så har, hvis du forestiller mig, at jeg var en af grupperne, så der har vi så de første 3 spørgsmål, der ligger inden for første kategori. For eksempel fra hvilket skandinavisk land kommer Annelise Løvig-Schibby, og her kan man så se, at der er 4 svar. Kategorier Island, Finland, Danmark og Norge, og det er så det første. Det er jo som sagt ikke et spørgsmål, der egentlig sådan skærper ens forståelse af særlig meget i forhold til tekstens indhold, men det er måske mere tænkt som noget, hvor man ligesom skyder sig ind på feltet, ind på teksten, ind på forfatteren. De andre kategorier begynder straks at blive mere relevante i didaktisk sammenhæng, altså for eksempel spørgsmål til tekstens indhold, og det kunne være et spørgsmål som spørgsmål 4 eller 5 her, eller 6. For eksempel, hun benævner hele sin teori om det at forholde sig relationelt til den anden som interpersonel forståelse, svære samtaler, relationens dikotomi eller dialektiske relationsteori. Og det er jo selvfølgelig den sidste her, og det vil kræve en ret grundig forståelse af,
teksten for at komme til dette svar, og i det hele taget kunne sætte deres spørgsmål op, fordi ikke nok med, at det står selvfølgelig i teksten, så er det sådan set det hele teksten sådan set drejer sig om. Så her går vi altså rent på selve tekstens indhold, og det vil kræve en grundig forståelse af teksten for at både kunne lave spørgsmål og svar. Endelig er der så for eksempel en tredje kategori, og her bliver det rigtig svært et spørgsmål, der forklarer indholdet eller udvikler den studerendes forståelse af begreber og eller perspektiver. Her kunne det så være et spørgsmål, som går ind og giver mig svarene her. For eksempel, hvordan kan den voksne støtte denne udvikling bedst ifølge Shipley? Her kræver det faktisk, at man virkelig forstår teorien, og man faktisk kan jonglere nok i begreberne til at kunne lave et spørgsmål, der lyder sådan her, og så måske nogle svarkategorier, der er ved at være bevidst om egen afgrænsning, som går direkte på et begreb fra teksten, ved at skille barnet ud og sætte grænser, det er jo lodret forkert, ved at være utrolig venlig, måske lidt snydespørgsmål, eller ved at bruge fysisk magt, hvilket er lige så lodret forkert som svar nummer 2. Men hvis man ikke har læst teksten, vil man overhovedet ikke have nogen forudsætning for at vide det her. Og her er det et svar og et spørgsmål, der faktisk passer sammen både i, understøtning af spørgsmålets formulering, og selvfølgelig også de ord, der er brugt i selve svarkategorien. Det er svært at lave det her, som sagt, på grund af den ikke så meget plads, der er til de her bokse, men det kan faktisk lade sig gøre. Nu forestiller vi os så, at alle 4 eller 5, 6 grupper har lavet en Kahoot, eller enkeltvis, eller på hele holdbasis. Jeg anbefaler, at man gør det på gruppearbejde, og så spiller de enkelte grupper mod hinanden. Og det kan enten være som grupper eller enkeltvis. Der optræder jo så det her før nævnte konkurrenceelement, og der vil sikkert opstå en masse sjov ballade omkring det. Det interessante er selvfølgelig, at man bagefter i plenum kan snakke om, hvilke af disse spørgsmål gav egentlig en god forståelse, eller var der spørgsmål, der faktisk havde svar, der var sammenfaldende, altså der lå tæt på hinanden, eller som måske var de forkerte, altså man kan faktisk begynde at tjekke hinanden på, hvor godt forstod det her. Og det er ikke sådan en fejlfinderproces, men mere faktisk måske en forståelse, hvad der ligger i de her begreber, hvad der ligger i de her perspektiver, hvad er egentlig teksten på. Den slags ting. Det er min vurdering, at man som studerende og underviser for den sags skyld vil have ret svært at møde op og lave sådan et forløb her, hvis man ikke har sat sig grundigt ind i tekstens indhold, og derfor er det jo ligeledes også min vurdering, at man didaktisk vil få noget ud af at gøre det her, altså man vil simpelthen komme dybere ned i tekstens begreber, perspektiver, indhold og andre beslægtede forhold. Det håber jeg også er klart efter denne introduktion. Jeg håber, at det har været inspirerende, og at du muligvis vil optage i dit undervisningsforløb. På forhånd tak herfra.